senere FBI-agenterne, men nu stiller vi om til den sene udsendelse fra Dagens Nyheder på TV3. Din vært er Hanne Danielsen. Her er Dagens Nyheder på TV3. God aften. Vi er sport sidst i udsendelsen. For at få rockerne til at makke ret i de lukkede fængsler, tages der nu utraditionelle metoder i brug, det skriver Jyllandsposten i morgen. Hidtil har dødsfjenderne fra Hells Angels og Banditers været skarpt adskilt i 4 forskellige rockerfængsler. Men nu har inspektørerne fra de pågældende fængsler i samråd med personalet for første gang blandet rockerne for de 2 organisationer. Justitsminister Frank Jensen lover nu at indføre en effektiv grænseovervågning i Sønderjylland. Politiet siger, det er umuligt. Alene i 1997 er over 1000 blevet fanget langs grænsen. Men politiet anslår, at mange flere slipper igennem. Jeg tror ikke, det er mere end mellem 10-15%, vi får fat i. Og så tror jeg endda, vi skal være stolte. Justitsministeren vil ikke bevilge flere mand til patruljering. Han har i stedet nedsat en arbejdsgruppe, der skal se på bagmændene, og samtidig har han lagt Tønder og Padborg politikredse sammen, så de i alt får 5 biler til de 75 km. Justitsministeren kalder det over for TV3 et effektivt, finmasket net. Det må bero på ukendskab til de faktiske forhold ned, når man udtaler sig om den slags. Jeg vil sige det så stærkt, at man aner åbenbart ikke, hvad der foregår ned, når man kan udtale det på den måde. Frygten for de fremmede stiger med rekordfart. På bare et år er antallet af danskere, der er meget bekymrede over indvandrere og flygtninge, fordoblet. Det sidste år har været hårdt ved flygtninge og indvandreres omdømme. Masser af dårlige omtale, ballade på Nørrebro, ballade på Vesterbro, dækket af en presse, som ikke har været bange for at tage bladet fra munden. Den enkelte borger er meget mere overladt til medierne, når det er noget, man ikke har førstehåndskendskab til. Medieforskeren peger på, at det er de færreste, der har direkte problemer med flygtninge og indvandrere. De fleste af os får vores holdninger fra pressen, og en ny undersøgelse offentliggjort i Aktuelt i dag, fremgår det, at hver tredje dansker er meget bekymret over de nye danskere. Er de bekymret over antallet af flygtninge og indvandrere i Danmark? Ja, i allerhøjeste grad. Ja, det må da nok sige, at jeg tænker på tiden fremover. Ikke lige for mig, men for mine efterkommere. Jeg ved ikke, hvad det skal ende med her. Vi andre, vi kan jo ikke komme til nogen steder, og de får jo, som de gerne vil have det. Ja, angst æder sjæle, er der nogen, der engang har sagt. Forsikringsselskaberne bliver hvert år frasvindlet 1 milliard kroner af kunderne. Det skal stoppe nu, siger selskaberne. Rådet for Forsikring og Pension har i dag sendt gode råd ud til samtlige medlemmer om, hvordan de fanger synderne. For fremtiden vil selskaberne tjekke fortiden hos kunder, der skifter selskab, og samtidig får forsikringstagere, der tidligere har fået udbetalt store beløb, en speciel anmærkning. Forsikringsselskaberne håber med indsatsen at få bragt svindlen ned med et 3-cifret millionbeløb. Vi skal til udlandet. Efter 2 dages besøg i Israel må USA's udenrigsminister Madeleine Albright indse, at der endnu er lang vej til en aktiv og vellykket fredsproces. Masser af snak og gode intentioner, men ikke så meget konkret handling. Efter dagens møde mellem Madeleine Albright og den palæstinensiske leder Yasser Arafat, manglede der stadig mange svar på, hvordan terrorismen bekæmpes. So far we have managed to get agreement on the fact that terrorists are terrible, but we have not, I think, yet been able to see what the best methods are to get the peace process back on track. Selvom Albright indirekte har opfordret israelerne til at stoppe bosættelserne, meddelte Israel senere i dag, at de vil fortsætte bosættelserne. Siden Israel begyndte byggeriet i Øst-Jerusalem i marts, har mere end 20 israeler mistet livet i forbindelse med terrorbomberne. Hjem igen. Regeringen indkasserede som ventet en øretæve, da den omstridte Somalia-aftale i dag kom til afstemning i Folketingets finansudvalg. Forslaget blev forkastet med 10 stemmer mod 7. Kun regeringspartierne og CD stemte for, mens Venstre, Konservative og Fremskridtspartiet samt SF stemte imod. Somalia-aftalen har været under voldsom beskydning fra partierne, som kritiserede den for at sammenkæde hjemsendelse af afviste asylsøgere med bistandsprojekter i Somalia. Ifølge indrigsminister Birte Weiss fortsætter hjemsendelserne af de afviste somaliske asylsøgere. Men hun erkender dog, at det bliver svært nu, hvor aktstykket er forkastet.
I øjeblikket ligger der ca. 50 afviste asylansøgninger i Indenrigsministeriet. Hjemsendelserne begynder i løbet af efteråret. Nu handler det om film. Hitchcock, Polanski og Lynch er nogle af de instruktører, der har inspireret danske Susanne Bier til at lave sin psykologiske thriller, Sekten. Una, hvad kan vi gøre for dig? Hvor er hun? Kom med herind, så kan vi tale sammen. Ved du hvad, jeg er kommet for at hente Anne, ikke for at høre om alt dit pis? Det er jo en thriller, så jeg vil gerne fortælle en spændende historie. Og så handler det om en pige, der redder sin veninde ud af en sekt. Så man kan sige, det handler også om, at man kan klare det, ikke? To piger kan klare det. Veninderne spilles helt forrygende flot af Sofie Gråbøl og Ellen Hillingsø. Der var sådan en god kemi med dem. Det fungerede virkelig godt, altså når vi prøvede filmet. Og så, altså jeg synes, de er de to karakterer. Sådan kan jeg godt lide dem med skuespillere. Ej, jeg lider så ikke med tørt. Ved du hvad? Du skal sgu heller ikke have trusser på. Ej, Anne, nej, nu stopper du. Nej. Hold lige at se, kan du ikke se det 40 gange, smukker? Ja, det er faktisk også mere uskyldigt. Det er Susanne Biers fjerde film, og i samtlige medvirker Gita Nørby. Martin er en speciel dreng. Han har brug for meget kærlighed. Forstår du, hvad jeg siger? Ja, ja, selvfølgelig. Nej, det tror jeg egentlig ikke, du gør. Hun er min heldene. Hun er så dygtig, og så er hun samtidig så dybt selvironisk og humoristisk. Så jeg har altid sådan, jeg lærer noget af hende hele tiden. Filmen har premiere i morgen over hele landet. Den britiske sanger Elton John opfordrer nu folk til at holde inde med sorgen over prinsesse Dianas død. Under et velgørenhedsarrangement i Florida i dag, sagde Elton John, at livet nu må gå videre. You just have to carry on, you know. You really do have to put things in perspective. You have to grieve and then you have to get on with your life. Your candles burned out long before. Your legend ever will. Alt overskud fra salget af Elton Johns sang, Candle in the Wind, går til den afdøde prinsesses velgørenhedsfond. Vi skal til sporten. Den danske cykelrytter Lars Mikkelsen formåede ikke at beholde den gule førertrøje efter 6. etape af Spanien rundt. En udbrydergruppe med Chalabert, Dufaux, Sylle og Escartin stak af fra feltet og holdt forspringet på godt 2 minutter helt frem til mål. Chalabert vinder spurten foran Dufaux og bliver den nye mand i den gule førertrøje. Bedste dansker i dagens etape blev Bo Hamburger, der her kommer i mål som nummer 6. Lars Mikkelsen kom i mål 12 minutter efter Chalabert var kørt over stregen. Claus Michael Møller er nu den bedste dansker i den samlede stilling med en 7. plads. Den regerende verdensmester Peter Rasmussen er ude af US Open i badminton. Peter Rasmussen var seedet som nummer 3 i denne turnering, men Hollands Van Dijk fik has på danskeren med cifrene 15-4, 6-15, 7-15. Den olympiske guldvinder Paul Erik Højer er klar til kvartfinalen efter en sejr over kineseren Cheng Gang i tredje runde. Også Camilla Martin og Mette Petersen er videre i damesingle. Søren Søndergaard, der i morgen skal forsvare sin verdensmestertitel i letweltervægt mod amerikaneren Jake Rodriguez, siger i dag til Ritzaus Bureau, at det bliver hans hidtil værste modstander. Desuden forventer Mr. Perfect en hård kamp, der meget vel kan gå tiden ud. Det vil altså sige 12 omgange. Søren Søndergaard har bokset 33 kampe og kun tabt en enkelt. Superliga-klubben AB har købt angriberen Søren Andersen af Hvidovre. Den 31-årige fodboldspiller er ansat på fuld tid, og hans nye kontrakt løber frem til juni næste år. Måske får Søren Andersen allerede sin debut på søndag, hvor AB spiller mod AB. Til sidst har vi et par resultater fra kvindernes første division i håndbold. De danske mestre Viborg vandt knebent over Frederikshavn med 21-20. Vium mødte hjemme IKAST, og det blev til en sejr til IKAST på 25-33. GOG tørnede sammen med DHG, og her endte kampen 25-18. Sidste kamp mellem Horsens og Randers endte 29-30 i Randers favør. Det var dagens sport her på TV3. Nu skal vi til dagens sidste vejrudsigt med Jan Ebert. Vores vejr domineres i øjeblikket af et ganske kraftigt lavtryk, ligger herude og sender først regn og senere blæst, eller nærmere kuling, ind over landet. Det kan starte nogenlunde pænt i morgen, men
ret hurtigt kommer regnvejret altså ind, eller fronten med regn, og måske også torden ind over Jylland, og breder sig videre hen over landet, når formentlig Sjælland en gang ved middagstid, og senere på dagen, eller hen til aften, når det også Bornholm. Det kan altså starte ganske pænt herover mod øst. Og når så fronten med regnvejret er passeret, ja, så skulle klare op på lørdag, men det bliver nu ikke nogen særlig god dag. En hel del byer og kuling fra sydvest, eller hård vind fra sydvest, der svinger om i vest, og efterhånden øger til kuling, og måske endda hård kuling, især mellem natten mellem lørdag og søndag. Søndag vil kulingen fortsætte om i nordvest, og så til sidst klinge af. Og igen bliver det en dag med en del byer, og desværre nok kun lidt sol. Og der er jo også meget dejligt at sige om efteråret. Det var alt for os i aften. Vi er tilbage til sædvanlig tid i morgen. Det vil altså sige kl. 18:00. Tak for nu.